Thanks for your lunch. Oh, good job, Rose. Good job, Rose. Good job, Rose. What? Åh, jeg har helt glemt, jeg har den fede fucking mod. Du sagde dem ikke langt, vi skulle være. Det var hørende. Fuck, den hurtigt lukker. F. Nej! Sku da ikke F, din idiot! No! Fuck mig, dude. Hvorfor? Jeg ved ikke, om din mand han går i pilotsædet, den burde nok gå ud. Ej, du ramte mig ikke engang, jeg hoppede ud. Fuck sake. Hello. Most er der lige inden eller hvad? Come to my home.